At rejse er at leve, og her sidder jeg så fuldstændig urokkelig. Ikke for at beklage mig, det er en yderst glimrende plads, måske en af de bedste pladser i Kongeriget. Se bare med udsigt til Tivoli og H.C. Andersens slottet. og så på selveste H.C. Andersens boulevard. <laughs> Og hvem havde troet, at jeg skulle blive så berømt? Jeg er en verdensberømthed, det er ganske vist, og nogle gange en verdensberømthed med durenes efterladenskaber på min høje hat.